Danmark er blevet verdensmester i offentlig digitalisering, og regeringen er kommet med et udspil, Digital Service i verdensklasse, som fortæller, hvordan vi bevarer vores førerposition. Så kom den 16. januar og hør mere om, hvordan vi opnår en sammenhængende offentlig sektor med borgeren i centrum, hvordan vi skal bruge ny teknologi i højere grad, og hvordan vi sikrer, at borgerne er trygge ved det offentlige brug af data.